Axel. Min Axel. Jeg dyrker ikke minderne, men de kommer af sig selv. Altså i det øjeblik, jeg går og køber en blomst, så tænker jeg, hvad farve vil hun vælge? Efter han døde, der synes jeg, at han var i huset sammen med mig. Især duftene. Det kunne jeg mange år efter, der kunne jeg mærke den der duft af Kirsten. Han var fuld af sjov. Hold da. Hun var utrolig flot. Jamen, jeg har aldrig set noget så smukt.